Vinderne af Social Media Team of the Year 2025 er 3 Danmark. De tog kampen op mod myterne og vandt internettet. Med Tour de Dækning gjorde de transparens til underholdning og skeptikere til fans. Over 2.000 kommentarer, 8,6% i brand favorability og tusindvis af delinger, alt drevet af brugerne selv. Et lille, skarpt team, der tør give magten fra sig og lade fællesskabet føre ordet. Det er ægte community power. KMD. De har gjort LinkedIn til en strategisk spillebane. Et team, der sætter faglighed før floskler og viser, hvordan kvalitet og relevans giver resultater. 23% flere impressions, 58% mere engagement og en hel organisation, der nu kommunikerer med selvtillid. Et forbillede for, hvordan B2B kan gøres med varme, værdier og viden. KMD, hvor mennesket møder maskinen. Exor, en del af TV2 Østjylland. Et team, der har genopfundet lokaljournalistik på sociale medier. De mixer humor, aktualitet og autentiske stemmer og rammer både følelser og fakta. De tør eksperimentere, tage plads og sætte dagsordner. Et redaktionelt SoMe-hold med et kæmpe hjerte for fællesskabet. De viser, at lokalt engagement kan få national gennemslagskraft.